sammen, og velkommen til den her video, som er en aprilfavoritter, som I også kan se på teksten, altså inden I trykker ind på videoen, ja. Men det her, det er en længe ventet video, men nu kommer den her. Så jeg tror bare, jeg går i gang her. Så har jeg 4 Victoria's Secret parfumer, en Aqua Kiss, Strawberry Champagne, Pure Seduction og Share Love. Ja. Her så har jeg 2 Galatasaray armbånd, fordi jeg er fan af dem. Ja. Her har jeg 4 Flammeur nejlak, som er rød, sådan lilla, gennemsigtig og en mørkerød en. Her har jeg en Gush lipgloss, så har jeg 6, L'Oréal Paris nejlak, som er i nummer 631, 855, 101, 104, 409 og 702. Så er sådan her big børstetinge, som jeg kalder for Big Boogie Brush eller noget, ja. Ja. Her så har jeg sådan en eyeliner, og så har jeg en mascara her. I de her skuffer, så er der ikke noget særligt, så er der bare sådan her mærkeligt rod, som I kan se. Øreringen, garn. Ej, det er faktisk den her. Ej, den her, den er hjemmelavet. Det er sådan en armbånd, jeg har lavet. Her så har jeg sådan noget biografbilletter, så har jeg nogle smykker, og så har jeg den her fra min søster, den der blev forlovelse, og så har jeg nogle smykker, så bedst. Her så har jeg nogle parfumer, som jeg ikke sådan er mine favoritter, men jeg har Girls and Boys, Kinema, Beckham, Unimersen, Use Special, og jeg ved ikke hvad det er, Michael Kors, og så her har jeg bare sådan nogle forskellige ting, hårnål og smykker. Her har jeg også nogle make-up ting, som I kan se her. Lidt forskelligt, også i de her, så er der sådan nogle ure, det er men okay. Ja, så har jeg et spejl for Ellie her. Ja, som I kan se, man kan se begge sider, men nu tror jeg bare, jeg kommer til at slutte af, ja. Så håber jeg, at I har nydt min video. Hvis I godt kunne lide den, så husk at like. Hvis I vil have flere sådan her videoer, så like også. Og husk like, abonner og kommenter. Hej hej!